Nogle af de tematikker, som jeg arbejder med i den her udstilling, og som jeg har arbejdet med mange år, er kolonitiden og dens indvirkning på vores samtid. De strukturer, der styrer vores samfund, lokalt såvel som globalt. Mit nye værk til den her udstilling hedder Moko is Future, og det tager udgangspunkt i en mytisk figur, som hedder Moko Jumbie, som er en afro-caribisk figur, der er kendetegnet ved stylter, og at figuren har en helende og beskyttende kraft. Faktisk så er det sådan, at myten siger, at Moko, som den hed, da den var i Vestafrika, gik hele vejen over Atlanterhavet for at passe på sit folk i Karibien. I Karibien fik den så tilnavnet Jumbie, som betyder ånd, så det er sådan en helende ånd. I udstillingen her har vi så bedt Moko om at komme tilbage over Atlanterhavet og komme til Danmark for ligesom at skabe noget omsorg og healing til vores, til sit folk her og til vores land. Jeg har placeret Moko Jumbie i de øde københavnske gader, fordi jeg synes, der var noget meget smukt ved, at Moko befinder sig i de her tomme gader, fordi det er en mytisk figur, fordi det er en ånd, og er her, når de fleste folk ikke er på gaden, ikke er vågne sådan tidligt om morgenen, og placerer sin omsorg og sin kærlighed, og prøver ligesom at hele byen, når der er stillhed. Ja, afrohår er virkelig en stor del af den her udstilling. Og afrohår er ekstremt politisk. Det har det været lige siden kolonitiden, fordi det har været omdrejningspunkt for en hel masse policing, hvis man kan sige det på den måde. Der har været frisyrer, som man ikke har kunne bære. Hår betyder bare rigtig meget inden for en afrikansk kultur. Så det har været meget oplagt for mig at bruge det medie og det materiale. Vi bruger dem i forbindelse med en installation, som vi sidder i her. Vi bruger også cornrows i forbindelse med en performance, som vi laver, hvor flætningerne ligesom er monteret uden på huset, og vi bliver forbundet med flætningerne. Og det er sådan et billede på forbundethed iblandt kvinder af afrikansk afstamning. Og så er det også en form for forbundethed i forhold til hele kolonihistorien. Den del af byen, vi befinder os i, er jo dybt forankret i kolonihistorien, skabt på kolonihistorien. Så det er en måde ligesom at blande de her ting sammen på os og italesætte den historie fra forskellige perspektiver. Det at lave en live performance er noget helt særligt. Man får jo en kontakt med publikum med det samme. Man får en eller anden form for interaktion, som man ikke får, når man optager det alene i et studie for eksempel. Og det synes jeg er ret interessant, og det er ret sjovt også. Altså nu for eksempel i work songs, der har vi jo bare en fest, og der er en god energi. I performancen er der også indlagt nogle mere sådan kritiske elementer, hvor jeg kommer til at tale lidt om, hvad arbejde gør for os, hvordan folk går ned med stress på grund af arbejde, folk bliver diskrimineret på deres arbejde. Så det bliver også et politisk lag i den sammenhæng, men også en meget sjov og let performance. Selvom det er mit navn, der ligesom står på udstillingen, så har der simpelthen været så mange fantastiske samarbejder. Både med de to kuratorer, Awa Konate og Lotte Løvholm, som har hjulpet mig med at lave udstillingen og kuratere den. Og så har jeg haft simpelthen så mange samarbejder med folk fra Karibien, fra USA og Europa, og vi har virkelig været vidt omkring. Det er vigtigt for mig, at udstillingen kanaliserer alle mulige stemmer, som ikke har nødvendigvis har haft så meget plads i kunsthistorien eller på kunstscenen før. Så det er ikke kun mit værk, det er faktisk et hav af menneskers værker. Det sidste værk i udstillingen er bygget op omkring et ritual, som hedder Marfa, som er et afro-afrikansk eller afrodiasporisk ritual, hvor man hylder sine forfædre. Det var et ritual, en ceremoni, jeg var vidne til for nogle år siden i San Francisco, og det var utrolig rørende og gjorde dybt indtryk på mig. Og der er en stor tradition inden for afro-diasporisk kultur at hylde sine forfædre og at ære dem, fordi de er ligesom grunden til, at vi er her i dag. Og jeg har ligesom bragt hele den del ind i udstillingen, fordi at, det er også en stor, vigtig del for mig
i forhold til de tematikker, jeg arbejder med. Jeg prøver jo ligesom at hive historien ind i vores nutid og stille spørgsmål til, hvordan vores samtid er bygget op og ser ud. Og jeg mener, at kunst kan påvirke folk. Måske ikke lige med det samme, men jeg mener, at kunst kan påvirke på en kropslig måde, så når man reflekterer via sin krop og senere hen måske via intellektet, til at få nogle nye indsigter i vores verden og vores samfundsstruktur. Jeg mener, at nogen er selvfølgelig mere påvirkelige end andre, men jeg tror på, at kunst kan åbne op for nogle rum i folk, lige meget hvem man er.